Velkommen til Allinge, velkommen til Bornholm, og velkommen til dette 3. folkemøde. Velkommen her til folkemødet. Jeg er meget glad for at kunne være med til at bringe en hilsen og være med til at få sat fødevarer på dagsordenen. Det er jo lige præcis her, at vi fra dansk side har en styrkeposition, når vi skal skabe arbejdspladser, vi skal skabe vækst, og vi skal have skabt innovative løsninger for at have et stærkt fødevaremarked. Jeg synes, det der var interessant i den her debat var, at forskerne og politikerne talte samme sprog. Vi snakkede faktisk om udvikling af fødevareproduktion og innovation. Det er egentlig et svært emne, men det optager både politikere og forskere, at Danmark kan bevare sin førerposition, ikke mindst set i lyset af, at verden om få år sulter. Vi bliver 9 milliarder mennesker, der er ikke mad nok til alle. Jeg er meget imponeret over så mange mennesker, der er her. Vi er rigtig, rigtig glade for det. Tak til alle sammen, og have et rigtig, rigtig godt folkemøde. Og tak til panelet. Jeg tror, at det centrale i den debat, vi har haft, for mig er, at vi skal sørge for, at der er en sammenhæng mellem den forskning, der foregår i Danmark. At det ikke bare bliver på universiteterne, men det bliver omsat. Og i den forbindelse synes jeg, at den diskussion, der er i øjeblikket omkring Højteknologifonden, er helt central. For Højteknologifonden er det sidste skridt fra forskning til faktura, hvor den viden, vores forskere de producerer, at den kan blive gjort anvendelig ude i virksomhederne. Det tror jeg er så vigtigt, at vi holder det fokus, for det synes jeg, debatten i høj grad kredser om. Jamen, jeg er rigtig bange for, at vi taber alle de innovative projekter, før de reelt bliver til noget indtjening for Danmark, fordi der mangler risikovillig kapital til at gå ind i finansiering af opstart af en produktion. Hvis vi her i Danmark nøler for meget, så tager de andre simpelthen gevinsten fra os i stedet for, ikke? Og vi har investeret i det, så de spilder penge på den måde, så de er rent ved det.